Velkommen til. Når man skal begynde at træne med elastikker, kan der være rigtig mange forskellige ting, man skal tage i betragtning. En af de ting er selvfølgelig, hvor svær elastikken skal være, og hvor stram den skal føles. Det afhænger rigtig meget af, hvad farve den har, og på den baggrund er det vigtigt at vide, hvilken farve passer til lige præcis dig. I den her video kommer vi til at kigge nærmere på de forskellige farver af elastikker, og vi kommer til at sige, hvad har den ene af fordele i forhold til den anden, så du er sikker på, at du ved, hvilken elastik du skal vælge. Så følg med og bliv klogere på de forskellige farver af elastikker. Der findes rigtig mange forskellige farver af elastik, men den letteste er typisk en rød slags. Det der er ved den røde, det er, at den er ofte meget nem at strække. Så det vil sige, når det er, at du laver øvelser, så kan det føles, som om der ikke er super meget modstand på. Det er en rigtig god idé at bruge, især hvis du er nyopereret, eller hvis du har rigtig, rigtig kraftige smerter og bare skal bruge en eller anden form for modstand. Der er den røde elastik en god modstand at starte med. Og det kan også være, hvis du er ældre for eksempel, og har brug for noget træning, som du gerne vil starte stille og roligt ud med, inden du går over til en orange elastik. Typisk så er de orange, de er lidt sværere end de røde, men ikke lige så svære som nogle af de andre, så det er en rigtig skånsom måde at starte med at træne på. Hvor den orange også, kan man se her, har rigtig, rigtig meget stræk i sig, så den er nem at få til at arbejde og få til at gøre det, man gerne vil. Efter den røde og den orange, så har vi en gul elastik. Den gule kan også i mange tilfælde være lige så elastisk som den røde. Men i de fleste tilfælde, så er den gule lidt mindre elastisk end den røde. Så det her er en rigtig god måde, som hvis du for eksempel er opereret eller noget i den stil, og du ligesom er begyndt at få lidt mere bevægelighed, så kan det være en rigtig god idé at ligesom putte lidt mere modstand på selve bevægelserne, så du får lidt mere ud af træningen. Efter den gule elastik, så er der typisk de hvide elastikker. Det vil sige, at det her er sådan en lukket hvid elastik. Men de hvide elastikker giver lige lidt mere modstand til den næste træningsfase, hvor du gerne vil begynde at opbygge noget styrke. Der er den rigtig, rigtig god til at stille og roligt køre på, så det ikke bliver alt for voldsomt nu, hvor vi kører op i nogle af de sorte eller nogle af de blå. Men der er den hvide rigtig, rigtig fint til sådan at køre noget moderat træning, hvor du kan begynde at bygge mere på. Og typisk vil den røde, den gule og den orange også være alt for nemme i det her tilfælde. En af de begynder at blive lidt mere svære, en af de elastikker, som er lidt mere svære, det er den grønne. Den grønne er typisk en middel, eller en mellemsvær, kan man også kalde den. Så den er ikke helt deroppe af, hvor sort og blå for eksempel er, men den er, kan man sige, deroppe af, hvor det begynder at blive forholdsvis svært at skille med. Det her er så en lukket grøn elastik, man kan også få dem i åben selvfølgelig, og med håndtag, og den begynder at blive rigtig svær. Så det kan være en god idé, hvis du er lidt mere øvet eller lidt mere trænet, og begynder at gå over i de grønne farver. En af den typisk næst sværeste, det er en blå elastik. En blå elastik, det er det, vi kører med i klinikken typisk, fordi der er forholdsvis meget modstand på. Og der kan man simpelthen lave rigtig, rigtig mange øvelser, hvor du får virkelig meget god modstand på til forskellige bevægelser, som gør ondt. Så der kan det give rigtig, rigtig god mening, hvis du gerne vil lægge virkelig, virkelig meget tryk på og vælge en blå form for elastik. Og den sidste, rosinen i pølseenden, kan man sige, i forhold til farve elastik, der har vi en sort elastik. Sort elastik er typisk i langt de fleste mærker den sværeste form, og det er den form, som der er allermest modstand på. Det betyder, at når du træner med en sort elastik, så får du rigtig meget stor styrkeforøgelse typisk, og det vil være sværere, end det vil være med f.eks. den røde, gule, orange eller grønne. Når du vælger, sørg for at vælge en, der passer til dit niveau. Hvis du gerne vil lægge rigtig meget pres på, så skal du have en sort eller en blå. Hvis du er nyopereret eller gerne vil starte stille og roligt ud, så vil jeg anbefale en rød, gul eller orange. Tusind tak, fordi du så med. Og husk på, at du ved at følge vores YouTube-kanal kan få alle de nyeste videoer direkte i dit nyhedsfeed. Derudover kan du følge os på Facebook og Instagram, hvor du kan følge med i rigtig mange spændende artikler og nyheder vedrørende smerter.